Hallo Skoltens, det er Flødebollen her, og i dag skal vi spille noget mere. Actors Tycoon. Og lige nu har jeg sparet lidt over 1 million sammen, så jeg tænker, vi skal købe en worker, som er Actors Strongman. Han smadrer bare hele jorden. Så har vi her en, som er kameramand Carl. Og hvad gør dem herovre? Det er Lightning Crew Albert. Pas på, du ikke bliver smadret. Du står lige lovligt tæt på. Og så har vi mikrofon. Vanddøren. Så kan vi købe noget dekoration. Hvad er det der? Hvad er den her møkker? Active lighting. Hvorfor kan jeg købe det? Noget lys, tror jeg. Og så en green screen. Nogle store sten. Det kom der. Hvor filmerne ser, ja, det filmer den her vej, ikke? Så det er fint nok. Hvordan er det, de filmer? Ja, det tror jeg, så kommer de ikke til at filme med hinanden. Men spørgsmålet er, om der egentlig er afstand nok i forhold til lyden. Ja, det finder de nok ud af. Så der er et eller andet herovre, en lang sti. Så lys på sæt 2. Nu ser vi mange lommer. En lok. En helt ny sti. Ja tak, okay. Lys sæt 3. Hvor skal vi hen af? Lad os prøve at gå hernede af. Sæt 7. Lad os prøve at købe den. Jeg skal lige se, eller var der en sæt 6 hernede? For det kan være, at sætterne... Er der 5 og 6 hernede måske? Det tror jeg, det er nok billigere. Er det 11? Det er 12. Jeg tror, vi går hernede så. Og så håber, det er en rigtig rækkefølge. Se, så vi skal starte med at se, om der er en worker et sted. Der er et big kamera her til 45.000, men det er ikke en worker. Så kommer der en worker her. Der vil kalde mig en Cooper. Han filmer, altså lige nu er der ikke så meget at filme. Så kan vi købe noget lys her, så kommer vi sikkert. Får vi så ikke en lysmand? Det gør vi ikke. Hvad skal vi købe den næste lys? Heller ikke. Hvad er den næste lys? Prøv at købe alle lyset. Så køber vi noget gulvet tape. Der er en worker her. Vi har ikke råd til det. Kom så, vi har råd lige lidt. Kom så. Film bedre, som vi kan råd til. Jeg har ikke set, hvor kameraet egentlig kan tåle, jeg står ovenpå det. Så nu kører jeg lige den der worker, og så tror jeg, at jeg vil spare sammen. Og så må vi ses om lidt. Kom så, jeg vil se den der worker. Nu klatrer jeg lige op på lyset. Jeg vil se, hvad det her er for en worker. Det er sikkert en eller anden. Det er kameraet. Man, Frank, man. Er der ikke en af jer to, der filmer den forkerte vej? Eller hvad? Det må vi finde ud af, når jeg sparer nogle flere penge sammen. Vi ses lige om lidt. Så er jeg tilbage igen, og lad os se, om vi kan finde ud af, hvad han filmer ham herovre. Der er noget med noget sæt 7 sæt. Så er der en her. En kop. Er det Toy Story? Det er bare slide, det er gavgård, det er hurtigt noget. Enten er det noget, eller også er det noget tøjstor. Hvad siger man? Vil man have en green screen der? Det kommer selvfølgelig an på, hvad man skal lave, ikke? Men bare fordi man har et moveset, så har man ikke nødvendigvis. Eller et filmset, så har man ikke nødvendigvis en green screen.
Jeg synes, de bruger rigtig mange af dem. Nå, jeg vil snart ikke. Hvad hedder det? Penge nok. Altså, det er det her sæt. Kan man trykke på nogle af dem her? Kan man ikke, vel? Det er bare... Lad os prøve at gå videre. Jeg tror allerede, jeg har brugt de fleste penge. Der har jeg ikke penge til. Nå, men lad os så prøve at gå tilbage. Så lad os prøve nogle af de andre, se om det er billigere. De danser et eller andet, eller hvad? Nå, lad os tage den billigste af den her to. Lad os se, hvad for en af dem det er. Den her over, den koster 800.000, det har jeg jo ikke råd til. Så der er jo slet ikke det. Så der er ikke noget af det her, der er billigst. Er der noget hernede? Er der noget, vi mangler et eller andet sted? Vi prøver lige at løbe den her vej rundt. Er der noget, vi mangler hernede? Er der ikke andet? Det ser egentlig meget. Så det er den Robux-ting. Den skal vi ikke købe. Det er en, man kan købe. Er der noget herovre? Jeg kan ikke komme derind. Jeg kan godt komme igennem her. Men så køber vi den her, men det hjælper nok ikke meget, så vi er nok nødt til at... Og hvad hedder det? Jeg er nok nødt til at spare sammen igen, så det gør jeg lige, og så ses vi lige om lidt. Så er jeg tilbage. Lad os få nogle af de her workers herover, fordi så kan vi... Der har vi... Og det er en fan. Så har vi en worker her. Cameraman Freddy. Og hvad har vi her? Cameraman Patrick. Og Acta Candy. Og det er baseret på Willy Wonka og Charlie's Chokoladefabrikken, er jeg ret sikker på. Og en anden lang sti. Her er der noget. Slæg. Candy Bush. Noget lys. Skal jeg det herovre? Jeg har alt slikket her. Og nu har vi løbet tør for penge. Igen. Nå, men så ses vi lige om lidt. Så er jeg tilbage. Skal vi se, hvad skal vi have? Vi skal have candybussen herovre. Hvor skal vi mere have? Og den derovre skal vi også have. Der skal vi have en greenscreen her åbenbart. Og så noget lys. Noget mere lys. Og nogle bænke. Og så sæt den i. Om vi ikke tager dem her i rækkefølgeagtigt. Øh...
gerne have noget lys, tror jeg. Så vil jeg... Jeg vil gerne have noget, jeg kan tjene penge på. Måske jeg skal købe den her sti. Okay. Og så kører vi den her. Og... Jeg tror, jeg gør det. Nu sparer jeg sammen en sidste gang, og så må videoen blive en lidt kortere, tror jeg. Vi ses lige om lidt. Så er jeg tilbage. Jeg ved ikke lige, hvor lang den her video er. Jeg tror ikke, den bliver så lang, men den måske når at optage lidt mere senere på en anden tidspunkt. Men lige nu tror jeg ikke, den er så lang. Men lad os købe, fordi det er pænt dyr, nogle af de her ting. Og jeg synes ikke, det giver så meget igen. Kan man komme ind? Hvad? Jeg tænker, altså lige nu giver det, og den rykker her. Activate artist rig. Og nu har vi brugt alle pengene, har vi ikke? Har vi lige råd til noget her? Sig mig, kan vi vide, om der kommer en skuespiller mere her. Vi har lige råd til den her skærm. Nå, men så tror jeg, jeg vil stå her, og så vil jeg... Kan man egentlig det her? Lad os se. Så er vi... Sådan der, så vil jeg tage væk, og jeg siger tak fordi I så med. Smid meget gerne like, hvis du kunne lide den. Smid meget gerne en kommentar. Det er meget gerne med venner, bekendte og familie. Og så ses vi bare. Eller, hvis du ikke allerede har gjort det, så husk lige at subscribe, så skal jeg for fremtiden på min kanal. Og så ses vi bare i næste video og eller livestream. Farvel, folkens.